så byder vi velkommen til præstens værksted. Vi er for fjerde og sidste gang taget til Viborg. Vi er på besøg hos domprovst Thomas Frank, og i dag skal vi høre om Beelzebul, de onde fyrsters herre. Det er en grim tekst, men lad os lige høre den i sin helhed først. En gang var Jesus ved at uddrive en dæmon, som var stum. Da dæmonen var faret ud, begyndte den stumme at tale, og folkeskaren undrede sig. Men nogle af dem sagde, det er ved dæmonernes fyrste, Beelzebul, at han uddriver dæmonerne. Andre ville sætte ham på prøve og kræve et tegn fra himlen af ham. Men da Jesus kendte deres tanker, sagde han til dem, et hvert rige i splid med sig selv lægges øde, og hus falder over hus. Hvis nu også Satan er kommet i splid med sig selv, hvordan kan hans rige så bestå? I siger jo, at jeg uddriver dæmonerne ved Beelzebul. Men hvis jeg driver dæmonerne ud ved Beelzebul, ved hvem uddriver jeres egne folk dem så? Derfor skal de være jeres dommere. Men hvis det er ved Guds finger, at jeg driver dæmonerne ud, så er Guds rige jo kommet til jer. Når en stærk mand fuldt bevæbnet vogter sin gård, kan hans egen dele være i fred. Men kommer der en, der er stærkere og overvinder ham, tager han straks alle de våben, som den anden havde sat sin lid til, og fordeler byttet. Den, der ikke er med mig, er imod mig, og den, der ikke samler med mig, spreder. Når den urene ånd er drevet ud af et menneske, flakker den om i øde egne og søger hvile, men uden at finde den. Så siger den, jeg vil vende tilbage til mit hus, som jeg er drevet ud af. Og når den kommer, finder den det fejede og prydet. Så går den ud og tager 7 andre ånder med, værre end den selv, og de kommer og flytter ind der. Og det sidste bliver værre for det menneske end det første. Amen. Det er en tekst om Beelzebul, de onde fyrsters. Og vi har jo tidligere gjort det sådan i vores samtale, at vi tager lidt snak om teologien. Du har en ting med her på bordet, vi skal have en snak om os, som også har inspireret dig. Og så skal vi lytte til en oplevelse. Men teologien først, Thomas Frank. Hvad lægger du i sådan en tekst? Jamen, man kan sige, at den er jo udtryk for, at Jesus i sit virke ligesom møder modstand, og folk ikke vil anerkende, at det er Guds vilje, han udfører, og han repræsenterer det gode. Så man kan sige, at der er en ondskab i folk, som forsøger at gøre det gode, Jesus bringer med sig til noget ondt. Og det er ligesom Jesus på en finurlig måde får fortalt os, at sådan kan det jo ikke hænge sammen. Fordi djævlen er jo også underlagt en vis logik. Og hvis det er det onde, han uddriver djævlen med, så giver det jo slet ingen mening. Fordi et hus, selv djævelens hus, må være underlagt den logik, at der skal være en vis sammenhæng i det. Så han udfordrer dem og driller dem lidt som et svar på, at de ikke anerkender og vil begribe eller forstå, at han jo faktisk er den, som imødegår det onde med det gode. Men det er jo meget tankevækkende, at han i sin forsvarstale siger det her på sådan lidt en finurlig måde, som du siger, men der er ingen, der spiller spørgsmålstegn ved, om det onde findes. Nej. Det er jo også, man kan sige, det er også en vigtig pointe i den her tekst, og det er også det, man er nødt til at prædike over, når man som præst skal holde en prædike over sådan en tekst, eller når man som lægmand bliver bedt om at tale over sådan en tekst, at ondskaben er en realitet. Hvad ondskab så lige præcis konkret giver sig udslag i dag, det kan vi så tale om og sådan tale os ind på. Men ondskab som en kraft og en magt, der kan gribe mennesker og ødelægge menneskeliv, det er et faktum, kan man sige, i en kristen forståelse af, hvordan tilværelsen den hænger sammen og ser ud. Mon ikke, der er mange prædikner, der også vil nævne ord som Egypten og Libyen i deres omtaler på næste søndag. Ja. Altså hvor vi har diktaturet mod demokratiet for eksempel. Ja, man kan det er sige, vel også nogle af de onde kræfter, ja, vi er oppe imod. Man kan sige, hvis man vælger at se meget sådan unuanceret på det, så kan man godt sådan holde det op mod hinanden og sige, det er et ondt regime, som imødegås af nogle frihedskræfter i et land. Men jeg er sikker på, hvis man
kigger nærmere med Jesu øjne på det, så er der jo flere ting i spil der, som tegner et meget mere nuanceret billede, end det billede, som medierne har en tendens til at ville tegne for os. Fordi pointen er jo, at ondskab giver sig jo også udslag i, eller viser sig jo også ved sådan en folkelig opstand, ved sådan en form for blodrus, hvor mennesker bliver optændt af en idé, og ligesom mister den fornuft eller indsigt og erkendelse, som er med til at holde dem på sporet af, hvad der er rigtigt og forkert her. Og der kan man jo i lige så høj grad sige, at ondskaben den er repræsenteret på de folk, som vil tale demokratiets sag, som på den anden side af den her konflikt. Fordi en pointe i en evangelisk luthersk kristen forståelse, det er, at ondskaben er et menneskeligt vilkår, både for dig og for mig, og ondskaben som et menneskeligt fænomen får først ende i det øjeblik, hvor Herre vender tilbage, som vi bekender i vores trosbekendelse, for at dømme levende og døde, for endegyldigt, kan man sige, at besejre ondskaben. Så ondskaben er et vilkår, så det er umuligt, kan man sige, i en nutidig sammenhæng, at sige, at der er gode på den ene side og onde på den anden side. Sådan fuldstændig firkantet. Så det er derfor, vi også i trosbekendelsen forsager djævlen og al hans magt. Det er derfor, vi i fader vores siger, at vi vil lede os ikke i det onde, men fri os. Ja, det er jo lige præcis. Og der er nogen, der siger, trosbekendelsen, den er for gammel. Skal vi ikke have et nyt fader vores? Men der er jo ikke noget mere eviggyldigt sandt, end det, som forsagelsen indleder med i trosbekendelsen. Nemlig, at vi skal forsage det onde, at det er noget, vi må tage afstand fra, hvis vi vil bevare en menneskelig frihed og være vores selv bekendte. Og det er noget, vi skal sådan endda i nærmest religiøs kontekst, i en trosmæssig sammenhæng, skal forholde os til. På den ene side, men det er også noget, vi beder om i vores fader vores, som vi har fået af vores Herre selv, beder om, ikke skal ramme os. Jeg tror, det var Luther, der sagde i hvert fald, ifølge noget, som jeg har læst, ja. at hadets verden kan føre os bort fra Gud. Fuldstændig rigtigt. Og det kunne måske være stikord til den ting, du har på bordet. Ja, fordi jeg har taget et kort med fra sådan en sejltur, jeg tog min kajak. Nu holder jeg mig da ved ude i naturen, fordi vi er jo, kan man sige, de gamle grækere sagde, at vi var sociale dyr eller rationale dyr. Vi er rationale og fornuftige dyr. Altså, det er jo også noget ved det at være menneske, som gør, at vi er en del af skaberværket på lige vilkår med en hund eller en kat, selvom vi har muligheden for at fordele Guds ånd og har en vis fornuft. Men det at være menneske, det er også at være en del af Guds skaberværk. Og der holder jeg selv meget af at være ude i naturen. Og der tog jeg sådan en kajaktur fra Luthers Wittenberg til Viborg. Fordels at komme tættere på naturen og skaberværket, og komme tættere på mig selv, men også på en måde at komme tættere på den fælles historie, som vores evangelisk-lutherske kirke har, som jo lige præcis også bunder i det, som det citat, du siger, jeg peger på, i Luthers opfattelse af, at vores had eller vores misforståede opfattelse af Gud kan bringe os væk fra Gud. Og det han jo præcis gjorde oprør imod, det var jo sådan en misforstået opfattelse af Gud. Det var en dyrkelse af mammon og en fordrejning af det, som er Kristi og Jesu budskab til os. Men sådan en tur på en 1200-1300 km, det er jo ikke sådan en lige enhver tager. Men det må også give en masse stof til eftertanke. Det gør det jo måske, men det, når man tager sådan, nu har jeg planlagt turen lang tid, men sådan en tur kræver jo en del forberedelser. Når man så undervejs har nogle rigtig lange stræk på den sejltur på op mod 100 km nogle af dagene, hvor det var allerlængst, så har man ikke tid til at enten at spise og sove og sejle. Så det er ikke så meget det, at man tænker over tilværelsen. Det er mere det, at man bliver ét med naturen og skaberværket. Så man kan sige, at man ligesom glider igennem, med brutalt talt glider igennem flodens vand og bliver ét med skaberværket. Så det er mere en følelse af harmoni, end det er sådan en følelse af, at man nu får man tid til at tænke over en masse ting. Men de ting bliver ligesom på en eller anden måde taget hånd om, og dem bliver man befriet fra. Så det er ikke sådan en anderledes pilgrimstur? Det er det måske nok. Nu er jeg ikke så meget inde i pilgrimstur. Fordi der går de jo også mere i naturen, ja, og tænker og overvejer situationen. Det er klart. Der er nogle ting ved at sejle kajak. Der er man hele tiden nødt til at være, når man går, så kan man godt gå og dagdrømme lidt, men når man sejler kajak som regel, så skal man være meget opmærksom på store bølger og store skibe og
forskellige ting. Så det kræver også en særlig form for koncentration, men der er selvfølgelig en lighed mellem det at sejle kajak og så i den her sammenhæng, og så tage på en pilgrimsvandring. Det vil jeg slet ikke underkende. Pointen i den her tur for mig, det var jo dog trods alt sådan i en evangelisk luthersk sammenhæng at vende det hele på hovedet, i stedet for at gå fra Danmark til Wittenberg, gå tilbage til et helligt sted, så vil jeg gå at tage fra det sted, altså Wittenberg, til Viborg, for ligesom at pege på den retning, som jo også er en væsentlig pointe i vores evangelisk luthersk tro, at retningen kommer fra Gud til menneske. Ja. Fra Gud til mennesker. Ja. At man kan sige, vi som mennesker, vi kan ikke finde Gud, men det handler om, at Gud finder mennesket. Når det så er sagt, så har du fuldstændig ret i det citat, som du har fra Luther, at vores had kan... Prøv at få dig til at læse det igen, for det er sådan en fin citat. Ja, hadets verden kan føre os bort fra Gud. Ja, hadets verden kan føre os bort fra Gud. Og det er jo også udtryk for, en ting er jo, at Gud kommer til os i vores dåb og i vores liv på de forskellige tidspunkter, som han nu vil. Noget andet, det er jo også, kan man sige, at der kan være, og det vil jeg ikke underkende. På den ene side vil jeg fastholde, at det er Gud, der kommer til menneske, helt bogstaveligt talt ved, at han via vores forældre bringer os til dåben og gør os til en del af fællesskabet med ham i hans enbårne søn. Noget andet, så vil jeg ikke underkende, at det had, som kan være i verden, at det ligesom kan lægge sin klamme hånd om os mennesker, eller springer os i sådan en situation, at vi simpelthen ikke ser evangeliet foran os. Så det er også, der er også element af det i det, som er værd at være opmærksom på. Thomas Frank, teologien har vi klaret. Tingen har vi fået omtalt her på bordet, det var kortet. Ja. Og så en lille oplevelse. Ja, jeg vil godt fortælle om også noget, som har med ondskab at gøre i relation til kirken. Fordi en ting er, at man kan altid se på ondskaben ude i verden, men altså, kirken er jo som institution også en del af verden og underlagt den samme logik, altså den samme ondskabens logik, som hele verden er, fordi kirken som et fællesskab af mennesker jo også lige præcis består af mennesker. Og interessant oplevelse, jeg havde, da jeg var ude at sejle kajak, det var jeg sådan helt tilfældig aften, hvor jeg skulle lægge kajakken ind til land, og så finde et sted at slå mit telt op. Der mødte jeg en tysk mand. Det var nede ved Eckernförde, som er sådan et stykke nede syd for den dansk-tyske grænse. Og vi fik sådan en vældig snak, og når man snakker med folk, og sådan, de ikke taler ens eget sprog, så har man selvfølgelig sådan en tendens, naturlig tendens til at spørge, hvor de kommer fra. Han spurgte også, hvor jeg kom fra, og så spurgte han i forlængelse af det, hvem jeg var, siden jeg kunne finde på at sejle kajak den her lange tur, og så fortalte jeg selvfølgelig, at jeg var præst. Og sådan, når folk de møder en præst, eller en, som ligesom siger, at den kristne tro er vigtig for dem, så begynder de at stille spørgsmål eller komme med kommentarer. Og det, som fyldte meget i den her mand, det var den frustration, han havde over de historier, vi hører om de overgreb, der har været i en katolsk kirke i forhold til børn. På den ene side, men også uheldige episoder i den evangeliske lutherske kirke i Tyskland, hvor den øverste kirkelige leder havde kørt spritkørsel, for eksempel. Men pointen i den samtale, hvor den ondskab, som også som er en del af kirkens virkelighed, blev diskuteret mellem ham og mig sådan en sen nattetime der, midt ude i ingenting ved en strandbred, der var pointen for os begge to, og det var sådan set ham, der ligesom slog hovedet på sømmen ved at sige sådan åbent og ud i nattemørket, sige ordene, der er ikke noget alternativ. Der er ikke noget alternativ til den kristne tro. Og det er jo lige præcis, man kan sige, ondskaben i sig selv er også udtryk for, at der ikke er noget alternativ til den kristne tro, når man kender den. For hvor som helst, hvilket andet sted kan man imødegås ondskaben, end i den Gud, som sender sin søn, som betaler ondskabens pris ved at lade sig hænge op på et kors, og ved at sige til os, at selvom vi er sådan nogle fornuerlige menneskelige størrelser, der har det med at genere hinanden og ødelægge hinandens liv oven i købet, at så får vi en ny mulighed igen. Ligesom vi også i det mørke, som jo er endegyldigt for os alle sammen i forhold til døden, som også kan leve som et ondskab, som et onde, det er det, vi siger, døden er et onde, så er det budskab, Jesus har med os med en tomme grav påskemorgen, også udtryk for, at der kommer ondskaben i form af det onde, som døden er, også til kort. Thomas Frank, tak fordi du lukkede dit værksted op for os. Med de ord siger vi også tak for denne gang. Se, noget af det, vi har gjort i vores formidlingsarbejde med hensyn til Luther, det er at forsøge at forklare børnene, at Luthers ærne var, at alle skulle kunne forstå, hvad der foregik i kirken. Når vi så synger nogle af Luthers salmer, så er vi ude for, at børnene siger, jamen vi kunne jo ikke forstå,
hvad der stod i den der salme. Nej, men det var jo fordi, at Luther sagde, at kirken den skulle blive ved med at reformere sig selv. Derfor har Eskil og jeg tilladt os at gendigte et par af salmerne. Hvor Gud, han er så fast en borg. Ja, den hedder i vores version, Gud er en stærk og sikker borg. Det er ikke den letteste salme at gå til. Det er ikke den letteste salme at fortælle eller formidle til børn. Men her kommer resultatet. Sikker borg, han passer på os alle. I ondskabstid, i nød og sorg, vi trygt på ham kan kalde. Men djævlen han er led, og modstand gør ham vred. Hans værste had er vandt. Han vil have verdens magt. Hvad kan vi mod ham gøre? Står vi alene, har vi tabt. Han er for stærk en fjende. Han knuser alt, hvad vi har skabt, kun én kan slaget vende, og det er Jesus Krist. Han kender djævelens list, han er vor frelser mand, han ved hvordan man kan besejre alt det onde. For alle folk at æde, selv da kunne Jesus knuse dem og vende frygt til glæde. På trods af mord og skrig og løgn og frygt og krig, kan djævlen aldrig få den magt han håber. Selv djævlen, han må vige. Det rummer evig kærlighed og vejen til Guds rige. Selvom vi mister alt, har Jesus selv fortalt, at når vi tror på Gud, kan jeg blev ringet op for efterhånden et par år siden af en, der hedder Bro Christian Holm, som var blevet sendt i byen af Viborg Stift, og spurgt, om jeg kunne tænke mig at lave et projekt om reformationens salmer omsat til moderne rockudgaver. Og jeg blev straks fyr og flamme, for det var lige et projekt, der passede mig, fordi jeg lidt haft fødder i både en klassisk og en rytmisk lejr.
Da jeg arbejdede med de her sange, der gik det op for mig undervejs, i hvor høj grad reformationen havde stjålet med arme og ben fra alle mulige gode kompositioner. Og den sang, vi vil spille nu, Sigurd har lige fået noden for 5 minutter siden, så I må bære over med os, hvis det lyder lidt sjovt undervejs. Men den sang, I skal høre nu, det er simpelthen 1500-tallets allerstørste hit. Den findes trygt på fransk, flamsk, tysk, dansk, svensk, engelsk. Det var simpelthen nok den sang overhovedet, der blev brugt mest i 1500-tallet. Og den blev på samme tid brugt som både vise og som dansemelodi og som kirkelig sang. Så her kommer altså en, om man så må sige, en dansemelodi. Jeg har tilladt mig at sætte en ekstra dansemelodi oveni, bare for at få det til at gynge lidt herinde. Så hvis I undervejs får lyst til at bryde ud i spontan rave party, så skal I ikke holde jer tilbage. Det er meget sjældent, det bliver gjort herinde. Det er helt okay. Og ellers, hvis I bare får lyst til at sidde og stampe lidt med fødderne, så er det som også fint nok. Der kommer et tema til at starte med. Og ja, du har lige fået akkorderne. Så jeg starter bare. Det er rent og skær
pop- og dansemelodi fra 1500-tallet. Ja, vi prøver også at fortælle børnene, når vi spiller rundt omkring, at det man gjorde, det var, at man tog melodier, som folk kendte i forvejen, og så skrev man nye salmetekster til dem. Svarende nogenlunde til, hvis man for eksempel tog en af Rasmus Seebachs melodier. Klokken var kvart i fem, sig jo, det var i Bethlehem, sig jo, de tog et æsel hjem. Så kan børnene godt forstå det. Og den sang, som vi skal synge nu, den håber jeg, I har lyst til at lære at synge med på. Den handler nemlig om, hvad der skete i Wittenberg med de 95 teser. Og den hedder På en dør i Wittenberg. Og ja, det som I skal synge, det lyder sådan her. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrede frem hos Luther. Skal vi prøve, om vi kan synge det alle sammen? Nu! For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrede frem hos Luther. Vi skal lige have række 19 med dernede. Vi prøver lige igen. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrede frem hos Luther. Det er en ny tid i ord og i handling. Og det er slet ikke her, det slutter. Altså, hele verden er i forvandling. En smuk idé blomstrede frem hos Luther. Det er en ny tid i ord og i handling, og det er slet ikke her, det slutter. På en dør i Wittenberg satte Luther sine teser om. Dem, der så det, følte hver især. Nye tider spiger frem i sjæl og krop. Så det er! For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrer frem hos Luther. Det er en ny tid i ord og i handling. Og det er slet ikke her, det slutter. Som kun var for de få. Tal til alle folk, bare Luther svar på et sprog, som alle mennesker kan forstå. Så det er hele verden, den er i forvandling. Det bremstår frem hos Luther. Det er en ny tid i ord og i handling. Og det er slet ikke her, det slutter. Sådan. Aflads breve gik som smurt, fyldte kirkekassen op i Rom. Luther fik det stoppet, det var surt. Nu var pavens pengekasse pludselig tom. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrer frem hos Luther. Det er en ny tid i ord og i handling. Og det er slet ikke her, det slutter. Vores fælles fremtid skudt i gang. Lyt, så kan I høre hver især englekor og guddomsord og salmesang. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrer frem og slutter. Det er en ny tid i ord og i handling. Og det er slet ikke her, det slutter. For hele verden, den er i forvandling. En smuk idé blomstrer frem. Det er en ny tid i ord og i handling, og det er slet ikke her, det slutter.